Livsglæde. Frihed. Udfordringer. Selvtillid. Mangfoldighed. Variedad. The one thing that I like the most about NIH is the way people have been so open to try to listen to me speak Danish and teach some Danish to me. Liv. Församling. Venskab. Jeg kommer til at savne at gå i saunagus. I like the parties. Aftenerne med min roomie på værelset. Udvikling. Glæd dig. Nærvær. Et sted, du ikke har lyst til at komme væk fra. Jeg kan godt lide alle menneskerne. Energisk. Afslappende. Fis og ballade. Jeg elsker at have alle mine venner omkring mig. Numser. Nice. Eventyr. Grænseoverskridende. Diversion. Konkurrence. En ting, jeg aldrig glemmer ved NIH, det er nok powersport, hvor man giver alt, hvad man har i kroppen, og ikke holder tilbage. Instagram. Hygge. Jeg kan godt lide kombinationen af kaffe og settlers. Mit bedste minde er, når vi malte i malebog. Tryghed. Gadevægt. Fællesskab. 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 Venner for livet.